Hvordan og hvorfor spiller familien en helt anden rolle i andre kulturer og religioner end den danske? Det, der påvirker familien, det er kulturen, religionen og nationaliteten. Hvor kulturen er den måde, du lever på, og religionen er fremgangsmåden, din kultur er opbygget af. Så har vi figuren her, hvor du kan, figur 2 her, ændringer i verdensopfattelse, hvor at du kan perspektivere venstre og højre figur med hinanden, for eksempel ved nationaliteten, hvor vi har ekstrem nationalismen ved venstre, hvor at det bliver set rigtig højt, altså man fokuserer meget på det, i forhold til den højre side, som kan sammenlignes med banal nationalismen, altså hvor man går op i nationaliteten, men ikke i så høj grad, hvor det bare er en selvfølge, og for eksempel ved Danmark, hvor man bekender nationen ved brug af Dannebrog. Men her er der også stor forskel på de nære relationer, ved at det bliver vægtet højt, altså familien bliver vægtet meget højere, altså at du fokuserer meget mere på noget sammenhold i din familie, i forhold til sammenhold til resten af landet. Ja, og det kan så føre os videre til det næste spørgsmål, som er diskutere, hvordan det påvirker integrationen i Danmark. For figur 2 kan også sammenlignes med de 3 integrationsformer. Segregation, det kan sammenlignes med ekstrem nationalisme, fordi at i ekstrem nationalisme, der går du ligesom, altså der går du 100% ind for din nationalitet, og du vil faktisk gøre alt for, at det er den, der bliver bevaret. Så hvis man så sammenligner med segregation, så kan man sige, at det kan godt være, at der er en person, der kommer til Danmark, men personen vil da i hvert fald ikke have noget med den danske kultur at gøre. Ligesom det er tilfældet i segregation. Og så er der så den pluralistiske integration, som kan sammenlignes med banal nationalisme, fordi at det er jo ligesom i Danmark, der har du eller det man prøver på i Danmark i hvert fald, der har du ligesom der har du din nationalitet, men det er, og det er noget du går op i, det er noget du det er noget du viser, for eksempel ved at hejse flaget, som Helena også sagde, men du er også sådan åben over for andre kulturer. Altså man er ikke tillukket sin egen kultur. Nej, præcis. Yes. Så har vi segregation, et eksempel på segregation, og det er at det der kan påvirke integrationen, det er religion. For eksempel hvis man har forældre, som er meget troende og vil bevare deres struktur og dermed også deres værdier og normer og deres kultur, det hjemland de kommer fra, så kan det påvirke integrationen ved at man ikke er åben over for det danske samfund, og man vil ikke modtage det nye sted man bor med sådan åbne arme. Men så skal det så også lige huskes at sige, at danskernes måde at modtage de nye på også påvirker den her segregation, fordi at hvis danskerne heller ikke er åbne, jamen så er der jo 2 parter, der ikke er åbne, og så bliver det da helt sikkert segregation. Yes. Så har vi assimilation, hvor at du integrerer dig fuldt ud i det du laver, eller det land eller det samfund du kommer til. Og det kan for eksempel være med at du er en flygtning for eksempel, og du kommer til Danmark. Og derfor at når man kommer tomhændet til et land, så er du selv uviden, og så derfor så vælger man også at integrere sig fuldt ud i det land man kommer hen til. Og så sidst har vi pluralistisk integration, som vi også nævnte før. Det er, hvor man bevarer nogle af sine værdier og normer fra sin originale etnisk baggrund, men stadig prøver at åbne sig op for det danske samfund. Og så
har vi taget for eksempel et eksempel som mig. For mine forældre, de er fra en anden etnisk baggrund end den danske. Altså den katolske. Ja, den katolske ligefrem. Og de har arvet, jeg har arvet mange værdier og normer fra dem. For eksempel da jeg var barn, så vi går i kirke hver søndag, og kirken startede da jeg var mindre, virkelig tidligt, sådan om 11 om søndagen. Og hvis jeg skulle være sammen med mine venner om lørdagen, så var det svært at kunne gøre det længe. Og det kan sådan lidt afspejle, det er konsekvenserne af det integration, der at jeg ikke får de sociale kapitaler, som vi har haft, hvis vi har lavet assimilationsintegration, som sagt.